Jeg hedder Emilie. Jeg er 21 år. Arbejder til daglig i Frisør Pig i Vanløse. Jeg har altid haft en kæmpe passion for både hår og beauty og tøj og det hele. Og så lå det bare meget til højre benet, og så tage frisør. Min mor er frisør og mormor er frisør. Altså det vi gør anderledes her, det tror jeg, at vi prøver at skabe mere en oplevelse i forhold til en almindelig frisørtid. Så vi starter altid også lidt med en nakke-skulder-massage, hvor vi ligesom, ja, så når man kommer ind, så får man allerede den der, man er ligesom slapper af og kan få lov til at bare sidde og sove lidt ud og slappe af, mens man er her. Så jeg tror, jeg elsker den der proces, hvor man virkelig har fundet ud af, sådan, eller sådan virkelig har knækket koden til at komme sådan, det var der, vi gerne vil hen. Hvor man virkelig kan se på ens kunde, virkelig er glad og tilfreds. Altså jeg tror lige nu er mit fokus på hår. Det er der, jeg gerne vil være sådan virkelig dygtig i. Men jeg har altid haft en stor passion, også både for makeup og tøj, så jeg tror helt klart senere hen vil jeg gerne kombinere det mere. Men jeg vil gerne gøre det for mig selv, i mit eget navn.